Som vi kører det her opstartsforløb sammen med DGI, hvor der er en træner, en virkelig uddannet træner og børnepædagog fra DGI, som kommer med alle mulige remedier og gode øvelser og en rigtig god indgang til forældreinddragelse, så man hurtigt får sat et rigtig stærkt forældrehold omkring overgangen. Det har virkelig hjulpet os til at få en god start på de nye årgange med de mange børn. Vi var mange forældre, der ikke kendte hinanden, og vi vidste ikke, at selvom vores børn går i børnehave og sådan noget, så kender man jo ikke alle hinanden alle sammen. Så Frank tog ligesom bare leadet, og så sagde, jeg har ligesom de her første 4-5-6 gange. Og hvis I bare er med, og så efterhånden, så introducerer jeg til øvelser, metoder og tilgange. Og det gav sådan en super fed tryghed for os, som er nye frivillige trænere, til at både have nogle impulser og have nogle forståelser for, hvad det er, hvad der er okay, hvad er forventningen, hvad skal man lægge vægt på og sådan noget, fordi man kan hurtigt have en tendens til at være lidt biased i, hvordan man selv opfatter sig, og så er man storebrødre eller småbrødre, der har nogle andre niveauer, ikke? Så det var virkelig, virkelig godt, at han bare tog leadet, og man var helt tryg i det. Sådan der, og tak for det. Super godt. Godt trænet. Tak for det. Hvis man som vi tænkte lidt, at det her kan vi godt gøre bedre. Det her kan vi godt gøre mere ensart, og det her kan vi godt gøre på en måde, så at årgangen kommer bedre fra start, helt fra begyndelsen. Jamen, så synes jeg, man skal overveje at få hjælp af DGI til at gøre det.